Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse, det er min kanal. Velkommen til. Jeg er så nederne, jeg vil fortælle dig, at jeg går på sommerferie. Det er sådan set bare det, jeg vil sige. Du går på sommerferie, jeg går på sommerferie, vi går på sommerferie. Rigtig god sommer til dig. Sol, sommer, tutti frise, tutti france, og is og alt det der badede halløj der. Yes, hele pivetøj. Det skal vi ud og opleve. Jeg ønsker dig en god sommer. Pas nu pas godt på dig selv. Husk solcreme, husk huden, hvis du er ligesom mig. Så bliver man ikke brændt af på toppen. Det er bare lige... Også selvom du er rødhåret, også selvom din krop godt kan tåle sol. Hudkræft. Det siger du bare. Pas på dig selv. Der er ikke andre til det. God sommer. Tryk lige på klokken. Abonner. Fordi jeg er ikke helt klar over, hvornår jeg uploader igen. Om det bliver hen omkring Supernova, det ved jeg ikke. Men det er slutningen af august. Jeg tænker, jeg vil have lidt sommerferie i år. Yes. Så held og lykke, og pøj med det, og pas på dig selv. Vi ses. God sommer. At du kommer godt igennem, når du får en god sommer, med noget is og noget sol og noget varme og noget... Det er som sagt det danske sommervejr, så vi kan kun forvente regn også. En syd til Tour de France, Tour de Sommer, Tour de Danmark, Tour de Koldskål.